Det er den hvide stør, vi går efter. Den lever i Fraser River-systemet i Canada, i British Columbia, og så lever den også i Columbia-floden i USA. Det er lige syd for her. Det er et forhistorisk levn, kan man sige. Den er 40 millioner år gammel. Man ved forbavsende lidt om den, men ved dog, at den er enormt hårdfør, og den bliver op til 120-140 år gammel. Den har været kommercielt fisket i en del år for mange år siden, som man jo gjorde dengang. Og så har man i de seneste 30-40 år begyndt at beskytte dem. Så man har lavet et program, hvor man tagger dem i nakken, sætter en lille chip ind for at se, om de har været fanget før. Man følger ikke, hvor det er, de bevæger sig. Det lærer man så lidt fiskerne om hernede. Og det man så ved om dem, det er, at den går både i saltvand og i ferskvand, og den følger meget de fødeemner, der kommer op i floden. Og det vil sige, at den følger i laksens fodspor. Og så føder den på det. Det er en bundføder. Den har sådan en mund under, hvad kan man sige, under hovedet, som den skyder ud, og så suger den føden op til sig. Og den gør det, at den dufter. Den lader sig styre af duft, og den lader sig styre af nogle følehår, som den har på, om der nu er fødeemner. Så den går altså som en skraldemand og rydder op på bunden af floden og finder føde. Det vi så fisker med, eller vores guides over, de fisker med, det er meget frisk fisk, fordi konkurrencen om at fange støren herovre, den går meget på, hvad det er, man sætter på krogen. Og der er mange, der sætter noget på, der er halvrødt, fordi det spiser den jo også. Men vores guides over, de går efter, at det helt friske, det faktisk er det, de største stør helst gerne vil have. Når støren tager madingen, så vil den typisk gå hen, når den har duftet den og fundet madingen, så skubber den sin mund ud, og så suger den madingen ind. Det vil sige, at der bliver sådan et svagt træk i stangen. Og det, der er vigtigt, det er, at når den trækker nedad, det er, når den har suget den ind, at der giver man et tilhug. I det her tilfælde, på den båd, vi er på her, der ruller man meget kraftigt med hjulet. Der er sådan en cirkelkrog på i den anden ende, som kroger fisken. I andre tilfælde, der skal man løfte og kroge fisken. Det er lidt forskelligt. Men altså, støren suger maden ind, og det føles som sådan et blødt træk, der trækker i stangen. Den kan også finde på, når den nu finder madingen, og slå på den. Det giver sådan en ordentlig bump i slangen. Så sidder man i båden og venter på, så nu ved vi, der er en stor stør derude. Nu håber vi bare på, at den også snart vil bide. Dog. Yes, now! Yes! Yes! Woo! Set again! Set again! Set again! Set again! Set again! You didn't set! Oh, dude! Here comes the jump! Oh, shit! Here comes! Come on! 10-footer! Oh, shit! You still have one? Yes, I got it! I got it! Realize it! Oh, he's going under the other one! Holy shit! Yes! This, yes. This is your salmon that you caught today. Yes. No. Man kan sige, det der er fascinerende ved større fiskeri, det er, at du jo aldrig ved, om det er en 20 kilos fisk, du prøver på den ene ende, eller om det er en 300 kilos fisk. Så det der øjeblik, det der sug i slangen, det øjeblik, hvor du ruller hjulet og mærker, hvor stor fisken er, det splitsekund, det er simpelthen fantastisk. Fordi enten så er det noget, du kan mærke, du kan magte, eller så er det simpelthen bare noget, hvor du fanger en fisk, der er meget større end dig selv og meget stærkere end dig selv. Og der er ingen mod her på krogen, så du skal simpelthen bevare en konstant kontakt med den, for ikke at miste den. Det er lidt af en oplevelse. Den er i en flod, og floden er mellem 10 og 30 meter dyb, og der er en ret kraftig strøm i floden. Så det vil sige, den har jo magten bag sig, kan man sige. Den har strømmen med sig, den har kroppens størrelse med sig. Så det er ikke dig, der trækker fisken ind. Det er dig, der trækker båden hen til fisken hele tiden, hvor efter fisken trækker ud igen, og så trækker man båden hen til fisken, og så trækker du ind igen. Sådan er forløbet egentlig. Og til sidst, hvis du er stærk nok, jamen, så vinder du. Så bliver støren træt, så puster den luft ud, og så kommer den op til overfladen. Og når først den er der, så er der rimelig store chance for, at du får den. Så sejler man ind til kanten,
Rockstøren, den bliver meget passiv, når den kommer helt op til overfladen, får hovedet op over vand, eller op i vandoverfladen, og så kan man tage nogle helt fantastiske billeder af den. Den kunne sagtens stas der en ordentlig ind med halen, men det gør den ikke. Den er forholdsvis passiv, når den kommer op til overfladen. Lange vores guide, han har en rekord herovre, som man har slået, jeg tror det var den 16. august her i 2019, og det er den største ikke tidligere fanget stør, der er taget herovre, og den var 3 meter og 45. Så det er noget af en rekord. Lang går lidt efter at fange stør, der ikke tidligere har været fanget. Og man må sige, at han er succesfuld, så imellem alle dem, der fisker på floden herovre, så tror jeg, at han er den, der måske fanger 70-80% af de største stør herovre. Det bliver faktisk fanget af Lang og hans folk. Hello everybody. Hello everybody from Denmark, Norway and Sweden. Please come to BC. My name is Lang and I own Lang's Fishing Adventures and we'd love to for you guys to come here and we can guide you on catching a sturgeon just like this. You had fun? To Denmark. Yeah, to Denmark. Yes.